YouTube. I dag så kunne jeg godt tænke jer at vise mig noget med fyrværkeri. Og ja, jeg købte for 233 kroner. Og ja, jeg synes det er, altså, for de penge, så synes jeg der er ret meget. Og der er det så med fyrværkeri. Der er alt muligt. Det er 2 Yataro-sortimenter, jeg har købt. Se, så har vi for eksempel 100 hekse. Noget mere. Og ja, det er rigtig godt klippe i heksen, det er, at der er prop på. Og så er de, så er de ret hurtige til at lave om til at sige BANG! Så ja. Og så har jeg nogle flashlights. De er ret fede. Og så har jeg nogle heksekost. Nej, vent. Der er nogle heksekost, og så er der nogle stjernetosset. Ja. Og så har jeg, og alt det sådan fontænder, de har, I kan se her. Så har jeg nogle, små grønne, lille sådan fontæne. Ja. Og så har jeg en fontæne her. En gigant vulkan. Ja. Så har jeg nogle røvbomber. Som min lillebror kalder dem, røvbomber. Og så har jeg nogle, så er jeg hen til det lidt større mix. Så har jeg nogle mega hyl. De er ret fede. Og så har jeg nogle, det var mega hyl. Og så har jeg nogle mega hyl fra den der pakke. Og så har jeg nogle, jeg tager rundt også, sådan det kører rundt, sådan en jordsol, kalder man. Så har jeg nogle romerlys, 10 skuds. Dem har jeg ikke fyret af endnu, men jeg tror det er ret fede. Så har jeg nogle jordsol igen, 2 poser. Så har jeg nogle Yataro Dancing Butterflies. Nogle små fontæner. Jeg tror de er mega fede. Og så er der sådan nogle granater. Bare roligt, de ser ikke bange. Det er bare sådan noget røg. Så har nogle Yataro raketter. De er ret fede, synes jeg. De flyver ikke hurtigt op, og de flyver langsomt op, og der er en god lyd, når de flyver op, og så kommer der sådan 3 fede farver. Jeg har fyret 2 af dem, jeg synes de er mega nice. Jeg fyrede den efter naboen, den ene. Fuck. Så har jeg nogle stjernetosset igen. Vulkaner. Så har jeg nogle, hvad fanden er det noget af? Så er der flere heksehyl, gigaheksehyl. Og så har jeg, og så er der crankballs her nu. Jeg ved ikke lige, om I kan se den. Og så har jeg flere hyl. Så det er noget med fyrværkeri. Så er der mere ude i garagen. Det kan I se i den anden video, jeg lægger ind.